nu begynder han at blive grøn og hvid med læs. Når han bliver grøn med læs, så har han vejen nøjagtigt. Jeg har nu 6,42. Det bliver lige lagt til de der 10,2, når jeg tipper jer. Så skriver han så, hvor meget han mangler der jo. Det er mit target. Det startede fra 39, der tæller sådan af. Man kan nok sige, når det er rigtig, rigtig varmt, så kan du faktisk mærke det der kolde luft, der lige på sædet og så lidt op ad din ryg. Det er faktisk skønt.